dag starter Danish Dynamite til søs. Her besøger vi pørseren Johan Bjerregaard. Jeg hedder Johan Bjerregaard, og jeg er 34 år gammel, og jeg er pøser her på Oslobåden. Du må også godt vaske lysene der. Ja. De der. Tak. Mit arbejde består ganske simpelt i, at folk har det godt. Det vil sige, at alle serviceorganer her på båden, de spiller max. Krølle og piv. Fantastisk arbejde med slagsmålet. Det går hen over buffeten med de 2 finner. Sådan kan vi lide det. Kvarteret, loungen, diskoteket, børnelandet, taxfree-shoppen. Det er sgu mit hjem, altså. Der er lidt sådan en Russell Crowe i Master & Commander. Godmorgen. Kan vi lige få en brief herovre? 2 sekunder. I dag er en pissevigtig dag, fordi at på den her overfart, der får vi besøg af Moro i familien. Så alt skal bare spille. Vi får besøg af det norske magasin Moro i Familia. Amanda, godmorgen. Personligt, fra Johan til Johan, så håber jeg virkelig, at den norske journalist er en dame, fordi så skal jeg nok få lagt muggerten op i værktøjskassen. Chef. Yes. Johan, sørøveren og klovnen har meldt sig syge. Børneunderholderen er væk. Han er gået ned med stress, eller har noget eksem. Fuck det. Men min rolle, knus problemet, find en løsning, og det kommer til at ske. Om Johan finder en børneunderholder, finder vi ud af senere. Nu skal vi tilbage på land. Tilbage på Oslobåden mangler Johan stadig at finde en børneunderholder. Men nu handler det om at tage godt imod den norske journalist. Det var jo fedt at se, at det var en kvindelig journalist, der kom, og at de ikke har sendt en mand, ikke? Velkommen. Hej Johan. Velkommen til. Mine sprogkundskaber ud i norsk linguistik er næsten fantastisk. Hey, jeg nåede det. Det var kæmpebra. Ja. Det var så hyggeligt. Familie, børn, underholdning, også børneunderholdning. Jeg underholder også. Ja. Jamen, jeg springer til som børneunderholder. Jeg er kloven. Ja. Så, Med børneunderholdningsproblemet på plads, kan Johan nu fokusere 100% på, at journalisten får en god overfart. Hvis jeg får muligheden, så knipper jeg hende. Nu handler det bare om at finde et kostume, som jeg bare kan være pisselækker i, og den norske journalist tænker, fuck, hvor er han lækker. Gider du ikke at skaffe mig et piratkostume? Du finder bare et piratkostume, altså du skal trække det ud af røven. Okay. Men det er ikke kun Johan, der skal præstere. På Oslobåden skal Johan til at underholde børnene og forhåbentlig imponere den norske journalist. Og hvis jeg får muligheden, jamen, så skal jeg da nok få løbet betændelseshornet i hendes norske fjeldsår. Og det er et betændelseshorn, Johan har mellem benene. Han lider nemlig af forhudsforsnævring. Det gør virkelig ondt, når man får stiv javertus. Jeg er jo hængt som en næger, men har en forhud som en asiat, som jeg plejer at sige. Men så længe jeg kan dele smerten i selve akten, så skal jeg jo nok kunne lide musikken af trompeten. I det, jeg ser børnene, så kan jeg mærke, at min lunte bliver længere, at jeg bliver et større menneske, rent menneskespidometermæssigt. Kom herhen! Ahu! Dræb! Vel kort, så skal du vise det til din piratveninde, som du har voldtaget. Men det er ikke alle børnene, der synes lige godt om underholdningen. Piger, og det her var de kort. Der er nogle børn, der ikke får opdragelse, og det medfører, at de ikke respekterer mit korttræk helt naturligt. Og der bliver jeg så nødt til at sætte en fod ned. Hold så kæft! Jo, hvad siger det? Hvad fanden laver du? Så får det gå! Fy foran! Jævla hundeunge! Hey, hvad er det, som siger det, altså? Det er et horbarn af en anden verden. Det er respektløst over for andre mennesker at vise sine børn fra. Vegard Ulvang og Bjørn Ulevig, I kan sutte mig, altså. Fy for satan, du. Jeg spytter. Prøv at høre Det sådan er noget. et familiested, altså. Et familiested sidder og kaster bolde på en farvet mand. Så kommer barnets far, og han er så også racist, ligesom barnet, og begynder på alle mulige racistiske ting. Så må du tage de der oliemillioner og din Hitler-manier og din nazisme og Mussolini. Det, jeg synes, der var mest ærgerligt, var, at journalisten, hun ikke fik set mig i piratkostyme. Fik set, hvordan jeg forsvarede mine ære over for den der nye nazist. Den salve, der gør, at når det brænder ekstra hårdt nede på min kødfakkel, så kan jeg ligesom slukke ilden med den. Den er sgu glemt. Vi tager den med et smil, og så kommer vi selvfølgelig videre. Men problemerne med den brændende kødfakkel må vente. Johan vil nemlig kontrollere, om den norske journalist stadig har det godt, og dermed skriver en god anmeldelse af båden. Og det betyder 2 Sex on the Beach, 1 norsk journalist, 1 Johan. Jeg ved sgu ikke, om de har hørt om sådan noget fisting op i Norge, men nu bliver det godt. Hej Johan. God aften, og tillykke med, at jeg har lavet 2 Sex on the Beach. Kom ind. Du har mødt min familie.
Hvis jeg skal være helt ærlig, og det skal man jo, så tror jeg faktisk, at den anmeldelse kommer til at blive noget rigtig lort. Det er jo helt sindssygt. Det er sjovt, ikke? At man går så tæt op af. Og så gør det sådan lidt tissemanden, når hun skælder en ud. Farvel. Jeg har lyst til, at hun giver mig finger. Til The Black Album. Jeg er man of the sea. I'm riding the waves, som betyder, at jeg er en ridder af bølgerne. Så jeg er videre, og hun er bare stok. Jeg er fucking DFDS Seaways.